Lejligheder Sorrento ligger højt med en skøn udsigt over den smukke Santa Ponsa Bugt, men alligevel tæt på den dejlige, brede og indbydende sandstrand. Sorrento er et hyggeligt og attraktivt lejlighedshotel med atmosfærefyldt solterrasse, skøn swimmingpool og separat børnepool. Fra solterrassen er et elevator, så man hurtigt kan komme ned til stranden. Komplekset ligger tæt på Santa Ponsa centrum og dets mange forlystelser. Man bor i toværelseslejligheder med separat soveværelse, opholdsstue, aircondition og balkon eller terrasse. Eller i treværelseslejligheder med to separate soveværelser. Lejligheder Sorrento kan anbefales til alle, der ønsker gode lejligheder og ønsker et godt udgangspunkt for en dejlig familieferie.